Er det virkelig nødvendigt at anvende en mobil blodbank? Kunne folk ikke komme på hospitalet og aflevere blodet? Jo, det kunne de sagtens, men altså, vi mener, at vi får flere portioner ud af det, når vi kører ud til folk i de forskellige områder. Og lige så vel som vi også i Storkøbenhavn, der kører vi til firmaerne. Og det er klart, det er nemmere for folk lige at gå op i en pause i et mødelokale og aflevere en halv liter blod, frem for de selv skal køre til blodbanken. Når vi gør det på den måde, er det så, fordi I også rent faktisk mangler donorer? Vi mangler donorer, og vi har forskellige kampagner i gang i øjeblikket i Storkøbenhavn. Hvad går de kampagner ud på? Ja, for eksempel så bliver der sendt, er der sendt ekstra ud til alle 28-årige igennem folkeregisteret, og der bliver jo også konstant sendt ud til de 18-årige for at opfordre dem til at være bloddonor. Og vi afleverer i øjeblikket til hver donor, vi tapper en pjæse med at skaffe en ny donor. Nu er vi på en skole i Karlslund i dag, og hvor meget blod forventer du, at der bliver tappet i dag? Vi forventer at få en ca. 85-90 portioner blod, men da det er efterårsferie, så kan vi måske forvente at få lidt færre, men vi kunne måske også forvente at få lidt flere. Hvad sker der så med blodet, når I er færdige her engang i aften? Hvad sker der så med blodet rent faktisk? Det blod, vi tapper i dag, det går udelukkende til Rigshospitalet. Og det bliver kørt ind i to omgange, fordi det skal ind og behandles i blodbanken så hurtigt som muligt. Og det kommer så ind her i løbet af en 3 timer. Og så står der folk i blodbanken, som er parat til at behandle blodet med det samme. Og når det kommer ind i blodbanken, så bliver det delt op i blodets forskellige bestanddele. I plasma og røde blodlegemer og hvide blodlegemer og blodplader. Fordi så kan det bruges til forskellige patientbehandling. Hvis man skulle melde sig som bloddonor, så kunne man jo godt spekulere på, er der nogle risici overhovedet ved at melde sig til det? Jeg tænker på smittefare og den slags. Overhovedet ikke nogen smittefare for dem, der afleverer en halv liter blod. Hvis der er nogen, der kan blive smittet, så er det os, som arbejder med at tappe blod. Men der er heller ikke nogen. Hvis bare vi holder de forskrifter, som vi skal, så er der ingen nogen fare overhovedet. Og vi bruger indgangsmateriale til det hele. Det vil sige, fra tappesystemet og til donor, der er der ikke nogen fare. Hvad med den anden vej? Hvordan kontrollerer I, at det er sandt, det folk de siger, at de ikke har været syge, og de ikke har været ditten og datten, og at det blod, de så i øvrigt leverer, det er godt nok? Ja, det kontrollerer man inde i blodbanken ved, at man alt blod bliver i dag screenet for AIDS. Og så bliver det undersøgt for smitsom leverbetændelse. Og ja, det er de ting, som man hæfter sig ved, fordi det giver smitte igennem blodet. Hvis jeg nu har været en tur nede sydpå, og jeg så har fået malaria, det vil jeg jo ikke sige så meget om. Hvad så? Jo, det ville du nu nok, men altså alle, der har været i malariaområdet, de er udelukket i et helt år. Hvor mange gange har du prøvet det her før? En 25-30 gange. Gør det ondt? Nej, overhovedet ikke. Så sig mig, hvorfor giver du egentlig blod? Ja, det har jeg også så tit spurgt mig selv om. Men det går til et godt formål. Så det synes jeg godt, jeg kan støtte. Har du på noget tidspunkt selv haft brug for at få blod? Nej, aldrig. Aldrig nogensinde. Ved du, hvad der faktisk sker med dit blod, når det nu er blevet tappet i en pose her? Ja, det ved jeg godt. Det bliver kørt ind på Rigshospitalet. Og så bliver det lavet i forskellige portioner blodet der, som man så kan putte i andre mennesker der. Hvad er det, du spørger folk om, når de kommer og melder sig til tapning? Jeg spørger dem om de ting, som primært, altså det vi skal være sikre på, er, at de er raske folk, og de har forinden afleveret et skema til mig, og jeg gentager så de spørgsmål og snakker med dem, for der kan være tvivlsspørgsmål. Blandt andet med, om hvis de har taget medicin, må de ikke blive tappet, og den slags, og hvilken slags medicin. Nu kan folk vel egentlig godt være syge, uden at de egentlig selv er klar over det? Det kan de. Det er ikke nogen forsikring på den her måde. Folk kan kun oplyse om det, de ved. Så
folk svarer ud for bedste overbevisning, og det er alt, hvad vi kan få af oplysninger. Hvordan skal man være for at være en god bloddonor? Sund og rask mellem 18 og 60 år. At man ikke er gravid. At man ikke tager noget medicin. Hvad er den typiske årsag til, at man bliver sorteret fra? Det kan typisk være, hvis man har været forkølet inden for den sidste uge, hvis man tager medicin. Og hvis man har været ude at rejse. Mange ting er i går, hvis jeg har været ude at rejse i områder som Afrika eller andre områder, hvor der også er mulighed for malaria. Men det er sådan mere ting, som er smitsomme, du taler om her, ikke? Altså sygdomme som sådan, som er rimelig, hvor er det kortvarigt kan behandles, men sådan noget som sukkersyge, epilepsi, eller hvad ved jeg, er der nogle af de ting, der gør, at man ikke kan fungere som donor? Ja, man kan ikke blive tappet, hvis man har epilepsi, og heller ikke, hvis man har sukkersyge. Og det er jo fordi, at det, der er vigtigt for, at når vi skal tappe folk, det er selvfølgelig at få noget blod til nogen, der har brug for det, men det er jo også samtidig at være sikker på, at man ikke skader dem, som bliver tappet. Her vil jeg gå. Ja, er du siddende? Det er det. Er det første gang? I mange år, ja. Okay, det skal vi lige spørge. Det skal vi lige spørge. Har du vant til at blive tappet? Ikke her, men altså nu, fordi jeg flyttede så langt ud, så sagde de, at jeg skulle bare... Har jeg været urykningsdonor? Jeg har været urykningsdonor, siden okay. Jeg var 18, så det er mange år. Ja, er det... Så lever det bare fint derudad. Og det er jo heller ikke første gang, du prøver det her, vel? Nej. Er noget, der generer eller gør ondt? Nej. Godt. Du får den her i hånden. Det er godt. Giver nogle små klem ind i hånden. Ja. Det lever meget fint. Det der med at stikke, det er ikke første gang, du har gjort det, hva'? Nej, det har jeg prøvet mange gange. Hvor mange år har du været engageret i det her? Ja, hvad er med? Jeg tror, jeg har været fast i 3 år. Og sådan en 3-4 gange om ugen. Kunne du, mens du arbejder her, fortælle lidt om, hvad det egentlig er, der sker under en tapning? Ja, altså man snakker sådan lige kort med donor inden, ikke? Og hører, om de har været syge, eller gør sig et meget kort overblik, eller ser, om folk ser sunde og raske ud. Og spørger sig om de ting, som er med i proceduren, om de har taget noget medicin. Og så, hvis ikke de har det, og ikke er i tvivl om noget, så starter vi tapning. Du har en kuffert her ved siden af dig med mange remedier i. Det ser helt videnskabeligt ud. Hvad bruger du alt det til? Ja, der er lidt til at desinficere. Man er sikker på, at det er rent der, hvor man stikker. Så har vi en pjang, så proceduren går rigtigt til. Og vi har lidt oplysning, ikke så meget her, men vi kan få fat i det, hvis vi har brug for det. Du har nogle små glas der? Ja, det er prøveglas der til blodprøver, som vi tager. For hver, der bliver tappet, skal der høre en 4 blodprøver til. Ingen blodprøver, så er portionen ikke noget værd. Den pose, der hænger hernede, hvor meget blod kan der være i den? Der kan være en lille halv liter. Det er det, vi tapper. Det er standarden, simpelthen? Det er standarden, ja. Når nu kommer nye donorer ind, er der så nogle bestemte forholdsregler, I tager jer? Det kunne være, at man måske var lidt nervøs for at blive stukket i. Selv? Nej, donoren. Og donor? Ja, det er de også. Og så, hvis de er meget nervøse, så snakker vi. Spørg lidt om, hvad de laver, og spørg lidt om, hvordan det kan være, at de nu gerne vil være donor, og om de er blevet presset ind i det eller hvad, ikke? Og hvis vi synes, de er meget nervøse, så får de en æblemost. Hvis ikke de har spist noget, så får de en kiks. De prøver at gøre det så behageligt for donor som muligt, ikke? Ja, der er jo et fint traktement. Man kan vælge mellem øl og vin og sodavand. Men det er formentlig ikke for traktementets skyld, at I tilbyder det. Nej, det er, at man skal have noget væske bagefter. Når man afgiver lidt, skal man også have noget væske. Det er utrolig vigtigt. Om det så er øl, vin eller sodavand, det er lige meget. Bare man får noget væske. Hvor lang tid ligger man her på briksen? Det tager mellem 5 og 10 minutter at blive tappet. Og så skal du ligge her en 10 minutter bagefter. Og hvis de har brug for at ligge længere, så kan de også komme til det. Derfor har vi 2 lejre.
Ja. Ja. Ja.